En gang var der en, hun havde lus, og så alle, de ville slet ikke være sammen med hende. Så det var ret synd for hende. Lusen er et lille vingeløs insekt, som lever i hårbunden på mennesker. Lus, de er nogle rigtig, rigtig ulækre dyr. Man kan ikke se det, når de bare sådan går, men når man googler det, ja, så kan man se, hvor klamme de ser ud. Sådan forstørrede billeder, ja, af lus. Ja. Lusen er ikke farlig. Det, man skal være opmærksom på, hvis man har fået lus, og man går og krasser rigtig meget, det er, om man er så uheldig at få infektion i nogle af de krasmærker. Men som udgangspunkt skal man ikke være bange for at have lus. Det er oftest børn, der får lus, fordi lusen smitter ved, at man er tæt på hinanden. Og børn leger jo som regel meget tæt, og på den måde kan smitten ligesom blive transporteret fra den ene til den anden. Altså i de små klasser, der var det jo hele tiden. Når den ene lige havde fået dem ud, så havde den anden det, og så fik man det igen, og så kørte det bare i en ond cirkel, tror jeg. Albert, hvor sidder din lus? Hvor plejer du det at have lus? Det er over hele hovedet. Ja. Lus er rigtig besværligt, fordi det smitter så nemt fra den ene til den anden. Det vil sige, at hvis der er en i en husstand, der har fået lus, så er der en stor sandsynlighed for, at andre i husstanden også har fået lus. Det betyder, at alle i en husstand skal igennem en behandling. Det klør i hårbunden, når man har lus, fordi lusen bider sig fast i hårbunden. Og når den gør det, så er det ligesom med myggen, så putter den en lille bitte smule spyt ind, lige der, hvor den bider. Og det klør. Det klør, det klør hele tiden. Ja. Altså, det klør bare, man snakker om det. Ja, det gør det også. Hvis man har været så uheldig at få lus, så skal man for det første vaske sit hår med en lusedræbende shampoo, og det skal man spørge efter på apoteket. Lusene udvikler nemlig hurtig resistens over for forskellige lusesjampoer, og derfor ved dem på apoteket bedst, hvilken en, der virker rigtig godt på det nuværende tidspunkt. Når man begynder behandlingen med lus, kan der godt gå en til flere uger, før de rent faktisk er væk, fordi man skal igennem flere behandlinger med en uges mellemrum. Og det vigtigste er, at alle i husstanden kommer igennem behandling, og at man er flittig med tættekammen, eventuelt hver dag. Jeg synes, tre ting er ulækre. At de sidder fast i det hovedbund, de kravler rundt, og det altså bare alt. Altså, man kan bare brække sig med det.